Velkommen i Mødestedet. Det er 11. gang, vi sender Mødestedet digitalt. Og jeg håber, at I sidder godt derhjemme, og I har lyst til at være sammen med os her i en bitte times tid. Og så kan vi jo alle sammen glæde os til, at vi inden så længe, det tror jeg i hvert fald på, så kan vi mødes sådan rent fysisk og være til stede, så fællessangen ikke bare er mig, men at vi alle sammen synger med. Og i dag er det jo den 23. juni, og det vil sige, at vi har midsommer, vi har solhverv, vi har sankthans, og vi er ligesom hyldet ind i hele det her spind af højsommer og fantastiske ting, som vi kan opleve i naturen. Og vi er privilegerede. Vi har besøg af Berit Jonsen, som er kommet her, som vil fortælle noget omkring det der med solhverv, omkring symboler, omkring alt det spændende, som vi oplever lige nu. Men det vender vi tilbage til. Vi begynder med at synge midsommersangen, og vi har besluttet, Anders ved pianoet og jeg, at vi synger den på Shubidurs melodi. Og sangen som sådan, den er jo skrevet af Holger Drachmann i 1885. Og vi havde et indslag her i Mødestedet med Jens Tidemand, som er museumsinspektør ved Kystmuseet. Og han fortalte meget spøjs, synes jeg, omkring mødet mellem den 2 meter høje Drachmann og pompøse digter, og så den lille Gustav Wied, da de mødtes i Sæby, og egentlig ikke var særlig gode venner fra starten, men det udvikler sig til et rigtig godt venskab. Så det er sådan en god ting at have med, når vi nu synger midsommersangen og tænker på, at den er skrevet af Drachmann. Ja. Og det er 316, ja. Vi elsker vort land, når den sinede jul tænder stjernen i træet med glans i hvert øje. Når om våren hver fugl over mark under strand lader stemmen til hilserne triller sig bøje. De synger din lov over vej, over gader. Vi kranser dit navn over høst er i lader. Men den skønneste krans bliver dog de sang til hans. Den er bundet af sommerens hjerte, så varme, så glæder. Men den skønneste krans bliver dog de sang til hans. Den er bundet af sommerens hjerte, så varme, så glade. Vi elsker vort land, men ved midsommer mest. Når hver sky over marken velsignelsen sender. Når er blomster er flest, og når kvæget i spand giver rigelig skave til flittige hænder. Kan vi pløje og have og tromler kun sin midte i kløveren gamler. Der går ungdom til dans på dit bud sang til hans. Ret som følger lammet, der frit over engen sig tumler. Der går ungdom til dans på dit bud sang til hans. Ret som følger lammet, der frit over engen sig tumler. Vi elsker vort land, og med sværet i hånd skal være uden valgs fjende berigte os kende. Men mod ufridens ånd over mark under strand vil vi bolle på fædrenes grav høje tænder. Vi har sin heks og hvert sovn sine troller. Vil vi fra livet med glædes blus holde. Vi vil fred her til lands,
Sankte Hans, Sankte Hans. Den kan vindes, hvor hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Vi vil fred her til lands, Sankte Hans, Sankte Hans. Den kan vindes, hvor hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Ja, jeg sidder og tænker på, hvordan det nu bliver her i aften med Sankt Hansbål rundt omkring i Danmark. Det bliver nok lidt anderledes, end det plejer at være. Men der er jo ikke noget, der kan forhindre os i at synge sådan en vidunderlig sang som midsommersangen. Så vi har sådan her, jeg vil lige sådan nævne her i forhold til programmet, at det er jo sådan, at vi har Anders ved pianoet og Lars som initiativtageren. Og Lars vil her, når vi er ved at slutte, så vil Lars fortælle lidt om næste gangs mødested. Og vi har sådan bestræbt os på at komme lidt vidt omkring og tage emner op, som vi tror er noget, der interesserer jer. Og i dag har vi simpelthen, som jeg allerede har nævnt, har vi udgangspunkt i det mystiske i fortiden, i alt det, der ligesom har været med til også at danne og påvirke vores kultur. Og jeg er rigtig glad for, at du er kommet. Og jeg ved ikke, Berit, skal vi lige synge den her sang, som du gerne vil, vi synger, og så fortælle... Nej, du fortæller lige lidt om din baggrund, ikke? Fortæl lige lidt om det. Altså, jeg er skolelærer, og jeg har undervist i mange år på VUC, og alle mange andre steder også, Folkeuniversitetet og rundt omkring. Og lige nu, der er jeg i gang med, sammen med Anders i øvrigt, og vi er med en gruppe, der er ved at lave en ny højskole i Vester Torup, som meget gerne skulle starte her til august. Ja. Og det er en højskole, som har fokus på bæredygtighed og natur osv., så det er rigtig spændende. Og så har jeg jo skrevet den her bog her, og det er efterhånden et stykke tid siden. Det var faktisk i 2003, den kom, om det kosmiske bryllup. Og det er jo så en bog, der handler om bronzealderen, og altså først og fremmest bronzealderen, og hele den kult, den frugtbarhedskult og solkult, der var på det tidspunkt. Og det er så noget af det, jeg vil komme ind på her. Når vi meget spændende. Meget spændende. Tak skal du have. Og så har du ønsket, at vi skulle synge Du danske sommer, jeg elsker dig. Ja. Fordi der er nogle ting i den tekst, som også har noget at gøre med det, du vil fortælle om. Så den synger vi, og det er nummer 321, og den skrev Thøger Larsen i 1923. Du danske sommer, jeg elsker dig, skønt du så ofte har set mig. Snart kolde farver i skyer vand, snart nøgne piger ved hver en strand. Mere, jeg dog dig elsker, hver gang du ler. Du er i sindet jo lunefuld, dog hjertet inderst er pur guld. Et eventyr er dit glade navn, og blomster lyser ud af din favn. Korn, i drømme gror under månens horn. Når dine bølger mod bryden gik, beruset blå som gudinders blik. En ungdom jublet en lovsang ud, kun klædt i solskin og brunet hud. Ned til dåb i glemsel og evighed. Og når du strakte med åben sind de lyse nætter i himlen ind, imens det duftede af hyld og hyld, vi bad med drømmen dog aldrig dø. Ak, vort hjerte svulmed af tro og tak. Og stunder mod af din fulde glød, sprang lyn fra skyen i jordens skød. Og torden latter og torden regn, din trolddom spændte fra egen til egen. Vild,
er skønne sommertid, kraft og ild. Du danske sommer, min hilsen tag, du lysende og du lyse dag. Går tit du kold over landet hen, jeg ved du kommer dog hed igen. Ja, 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 jeg ved dit hjerte er guldent. Ja. Ja, værsgo, Berit. Tak skal du have. Altså det vers, som jeg jo gerne lige vil sige lidt om, det er det vers, hvor lynet det kommer fra himlen og jordens skød. Fordi det er simpelthen billedet på det, som har været rigtig, rigtig vigtigt for alle bønder, siden bønderne overhovedet begyndte at dyrke deres jord. Og det er, at der skal, altså jorden har man som agerbrug betragtet som kvindelig, fordi det er mod jord, at afgrøderne vokser op. Og alt det fra himlen, lynet og solen osv. er det mandlige, som jo så skal befrugte mod jord, for at der kan skabes nyt liv. Og det er sådan set hele baggrunden for både min bog og for alt det, jeg vil sige i dag. Altså Sankt Hans, det er faktisk en forholdsvis ny fortællelse. Det var først i år 400, at man kristnede den gamle hedenske fest, midsommerfesten. Og det var, der lavede man så det samme, som man gjorde med julen. Altså man tog en af de store folkelige frugtbarhedsfester og kristnede den. Og det var så en fest, som skulle fejre Johannes Døberens fødselsdag den 24. juni. Men før den tid, der har Sankt Hans været midsommer, og det har været sommersolhverv, det har handlet om. Og når det er sommersolhverv, så er det jo sådan, at alle naturens kræfter og solens kraft og det hele, det er simpelthen på det aller højeste. Og det er så også noget af det, der gør sig gældende i forhold til lige præcis det kosmiske bryllup, eller Hieros Gamos, som det også hedder. Fordi der er solen allerkraftigst og allerbedst i stand til at befrugte moder jord. Jeg skal lige høre, når nu vi taler om nogle meget gamle traditioner eller fester, altså omkring midsommer, omkring jul, er der nogle af de ritualer, som vi tænker ind, hvis nu vi tager midsommeren, ikke det aktuelle i dag, som vi bruger og tænker ind, som har sin rødder helt tilbage til den tidligste midsommer? Det er der. Altså, altså, når man laver ritualer, så benytter man sig af det, der hedder livets magi. Og det vil sige, at man skaber en situation, som man gerne vil have sker i virkeligheden. Ja. Altså, hvis man for eksempel vil have, at det skal regne, så har man regndans, hvor man imiterer regnens rytme, og så håber man så på, at regnen kommer. Og det samme her, altså hvis man gerne vil have, altså her på i de nordlige egne, der er det jo altså solen, der har været det vigtigste i forhold til at befrugte jorden. Og der har man så jo altså benyttet sig af bålet for eksempel, ikke også? Altså ilden, det er jo et billede, det ligner solen, det er varmt, og det er lyst og så videre, ikke også? Og hvis man tænder et bål, som vi jo gør til Sankt Hans, så er det måske, fordi vi har en rem af den gamle hedenske hud, så vi også på den måde kommer til at lokke solen til at befrugte jorden. Det her med heksen, altså det, der kunne man godt forestille sig, at det var også noget af det, der var rigtig gammelt. Det er det ikke. Nå. Det var først i år 1900, at man første gang i Jelling brændte en heks af på Sankt Hans bål. Og der var man jo holdt op med at brænde heks i Danmark. Ja, ja, så tog man så revanche ved at gøre det. Men i hvert fald, så er det en forholdsvis ny skik. Men bålet, det har været der altid. Ja. Og der har altid været fester, så det forslog noget. Mm. Et af de steder, hvor der har været allermest fest, det har været Stonehenge i England. Jeg kan godt lige vise et billede her. Ah ja, det er nok et navn, de fleste kender. Ja, men der er i hvert fald et billede af det her. Ja. Og så er det sådan, altså, at hvert år ved midsommerdags morgen, der samles der en masse mennesker, og der bliver festet igennem, skal jeg love for. Det sker så ikke i år. Der sker det så, altså, der laver man det over nettet, så man kan følge det der. Man har bedt folk om at blive væk, fordi det er coronatider. Ja. Men ellers så kommer alverdens mennesker dertil. Og der kommer nogle nye druider, fordi man mente, at
at Stonehenge hang sammen med, med den tid, hvor druiderne var der. Altså, det var en keltisk helligdom. Det er det ikke. Den går meget længere tilbage. Er det ikke 5.000 år tilbage? Den er, altså, det første Stonehenge blev bygget faktisk 3.000 før Kristus. Ja, nemlig. Ja. Ja. Hmm. Og det er jo et spændende anlæg, fordi det er jo netop sådan et anlæg, som skal tjene til at sikre frugtbarheden. Mm. Stonehenge er jo bygget af de her enorme sten. Og der er, altså aller yderst er der en kæmpe stor ring af en vold, og det er faktisk det første, der blev bygget. Og senere så kom stenen til. Og der er to stenkredse, og den yderste, det er lavet af nogle 5-6 meter høje sandsten. Og der er sådan en overligger på, som gør, at der bliver dannet en fuldstændig perfekt cirkel. Altså, arkitekturen i Stonehenge er fornem. Man har også, altså, afstanden mellem de forskellige sten i den stenkreds er nøjagtigt den samme, undtagen mod nordøst, som er indgangen til anlægget. Ja. Og der er så, de er lavet sådan, altså ligesom man har set i romertiden, altså med at stenene skruer op, sådan så de virker endnu højere. Så altså, det er et, altså det er arkitektur, som man tror det er løgn. Ej, ja. Hmm. Og så inden for den cirkel er der en anden stencirkel. Og det er at det, der hedder blåsten. Og blåsten, de er specielle, fordi de er faktisk fragtet helt fra Wales, fra det, der hedder Preseli-bjergene. Og Preseli-bjergene i Wales, det var sådan nogle meget hellige bjerge. Og i og med, at man så får de sten fra det hellige bjerg, så fragter man jo også, så at sige, helligheden op til Wiltshire, hvor Stonehenge ligger. Ja, fordi jeg blev nemlig optaget af, når du nævner de her kæmpe store sten. Ja. De er i, altså oprindeligt, nu så kan jeg sige 5-6... Det er 2500 eller 2500. Ja. De er der på stedet. De er lidt nordøstligt. Det stammer fra det, der hedder Marlborough Downs. Så det er omkring 30 kilometer, man har fragtet dem. Så det har også været et enormt arbejde. Ja. Og der har været mange diskussioner. Hvordan kan det være, at man overhovedet havde gjort sig den umage og fragte alle de sten til det sted der? Og der har man så fundet ud af, at... jeg skal lige prøve at vise en gang. Der er et andet billede her, hvor man kan se sådan en plan over Stonehenge. Man kan se her er stenkredsene, den store og den mindre, og så er der en hestesko her og en hestesko her. Det vender jeg lige tilbage til. Men der vender indgangen, den vender ud mod nordøst, altså det sted, hvor solen står op midsommerdags morgen. Og det er så en avenue, der sådan ligesom fører op til anlægget. Og det, man har fundet ud af, det er, at den avenue, der er der helt naturligt nogle riller i kalkbunden, som følger nøjagtigt solens vej ind igennem anlægget. Altså fra nordøst og så ind i anlægget. Ja, ja. Og der mener man altså, at det kan være en af grundene til, at man har placeret Stonehenge, hvor man har placeret det. Fordi det har været simpelthen, altså man har taget det som et tegn, mm, på, at her, der er det virkelig, altså, der er kraften til stede, ikke? Og det er jo, ja, det er jo ret imponerende, synes jeg nok. Og de der sten, de er jo tons tunge, så man har jo også gjort en masse overvejelser om, hvordan man har fået stenene fragtet dertil, og så videre. Ja. Mm. Men altså, det, jeg synes, der er mest spændende ved Stonehenge, det er al den symbolik, der er i det. Fordi altså, vi har jo de her to stenkredse, og inden for stenkredsene, der har vi så to store hestesko. Monumenter. Og den ene hestesko består af det, der hedder en trilit, eller 5 triliter faktisk. Hvis vi får sådan noget. Nå, det går så lige meget. Altså en trilit, det er to store sten med en overligger. Ja. Og der har man hestesko, altså, hvor den allerstørste af de her trilitter står i bunden af hesteskoen. Og så står der to andre, som så går ud imod nordøst. Og inden for den hestesko igen, der er der en hestesko i af blåsten, altså de sten, der kommer fra Preseli-bjerget. Så det er altså ligesom dobbelt op. Ja. Ikke? Og det, der sådan er specielt ved de sten fra Preseli-bjerget, det er, at de er meget høje og slanke. Og hesteskoen i sig selv, det er en kvindelig, figur. Altså, der repræsenterer moderskødet, ikke? Altså uterus, livmoren, ikke?
Og når nu man forestiller sig der midsommerdagsmorgen, hvor solen kommer ind igennem avenyen, følger de her riller og går ind i hesteskoen, når solen er på sin allerhøjeste, altså har den allerstørste kraft, så sker der jo simpelthen det, at solen befrugter jorden. Men altså, symbolikken i hele anlægget er gennemført. Og der, noget af det, der er rigtig spændende, synes jeg, det er, at der er rigtig mange af symbolerne, der er dobbeltkønnede. No. Altså for eksempel altså cirklen, den markerer solens form. Ja. Og på den måde, altså ved hjælp af livets magi, kan den ligesom lokke solen til. Ikke? Mm. Og i stenene, der er ilden også begravet. Altså hvis man slår på en sten, så ved man, så kommer der gnister frem. Ikke? Mm. Og det vil sige, altså ilden er i stenene også. Ja. Og på den måde, der ligner det jo solen, og på den måde kan den så fungere næsten som en solfanger. Men cirklen er også kvindelig, fordi den er i stand til at rumme noget. Altså hvis nu I prøver at forestille jer, når man har rejsegilde, ikke? Så har man en stang, og så omkring stangen, så hænger der nogle cirkler med løv og så videre. Ikke? Og det er jo helt oplagt, altså. Det er jo ikke svært at gennemskue symbolikken i det. Altså. Det er simpelthen noget, man laver for, at det skal sikre, at det hus, der nu bliver bygget, at der kommer frugtbarhed til. Ikke? Altså, jeg synes, det er vældig spændende, det her. Fordi jeg sidder så og tænker på, de her symboler og de der symboler. Nu nævner du det her eksempel med den stangen og kransen, ikke? Men det er vel sådan, Berit, at der faktisk er en del af de her symboler, som omgiver os, og som vi bruger uden at reflektere over, hvad er egentlig historien bag? Og det er det, jeg synes er så spændende, når jeg sådan har læst noget i din bog også. Det vidste jeg ikke, at det var sådan. Men er der andre ting, hvor du sådan kan nævne? Det er faktisk også symboler og en måde at tænke på, som stammer helt tilbage fra flere tusind år tilbage. Altså sådan noget som hesteskoen. Ja. Ikke? Altså det er faktisk et af de symboler, der er kun kvindeligt. Ja. Og det er jo sært nok, men altså sådan er det. Og der har vi jo også stadigvæk, altså hvis man går til bryllup, ikke, så er det jo meget ofte, at man har hestesko med, det, fordi det bringer lykke, ikke, og frugtbarhed. Ikke? Og det er gammelt. Det er ældgammelt, ja. Det er det, og man finder det også i øvrigt på en masse helleristninger. Altså helleristninger, det er nogle stenbilleder, som man finder et utal af her i Norden, især i Sverige. Mm. Og der er for eksempel en helleristning, hvor man ser en kvinde, der sidder ved hovedet af sin døde mand, og så ser man hende afbildet med flætning og det hele, og inde i hendes liv, der ser man en hestesko. Så ja, der er ingen tvivl om, at det er simpelthen et kvindeligt livmorsymbol. Ikke? Ja. Hmm. Så det er altså et andet symbol, som også er, som jo også er dobbeltkønnet, det er skibet. Og skibet, det finder man, altså, man kalder jo også helleristningerne i Norden for skibsristninger. Ja. Fordi det vrimler med skibet. Ja, det gør, ja. Ja, og skibet, de har jo været vigtige, både som transportmiddel, men altså også i en kultisk sammenhæng. Fortæl lidt om det. Ja, altså, i bronzealderen, der opfattede man simpelthen... Vi skal lige tidsfeste bronzealderen. Bronzealderen, den går fra, at man er sådan lidt... Altså, nogen siger 2.000, andre siger 1840 Kristus. Ja. Og så til og så frem til 500 før Kristus. Ja. Altså, de her skibe her, de har fungeret jo dels som et transportmiddel, men jo altså også som en måde, på samme måde som cirklen, altså at sørge for frugtbarheden. Fordi skibet er dobbeltkønnet, altså det dobbeltkønnet på den måde, at det kvindelige, det er dels formen, ikke? Og dels, at det kan rumme noget. Og det mandlige aspekt ved det symbol, det er, at det kan pløje havet, og havet er jo det kvindelige, ikke? Og der har man jo så, altså, man kan støde på skibet både i forhold til døgnets cyklus. Man har opfattet tiden som, ikke som vi gør, altså som noget lineært, at her der bliver vi født, og her der dør vi. Men man har opfattet det hele som en cyklus, og man har hele tiden haft til opgave at sørge for, at den gode orden, den bliver opretholdt. Ikke?
Og der har skibet så været det, der har ført fra den ene, eller fra afslutningen til den nye begyndelse, både når det gælder døgnet og når det gælder året. Altså karnevalsskibet for eksempel, ikke? Ja. Altså her i Aalborg, der har vi jo også et optog der, ja, om, altså, om foråret, hvor man fører et skib frem. Ja. Ikke? Karnevalsskibet, det er simpelthen det, der fører det nye år frem. Ikke? Ej, det er da utroligt, ja. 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 Og lige sådan, altså når det gælder menneskelivet, altså ja, I kender alle sammen historien om Kong Skjold, ikke, der kom på et skib, ja, og blev ført væk på et skib. Ikke? Ja. Ja. Og lige sådan, altså også tidsalderne, altså Noras ark, ikke, der jo fører fra ja, den ja, ene tidsalder til den anden tidsalder. Ja. Ja. Og der er det jo vigtigt, at det er et dobbeltkønnet symbol, fordi det skal jo så sikre det nye liv, ja, det nye sted. Ikke? Ja. Ej, ja, hvor er det spændende. Ja. Og skibet, mm, det finder vi jo så også i kirken, ikke? Altså man jo, snakker om kirkeskibet, ja, ja, ja. Og skibet, og sådan, det, man har i nogle kirker, ja, ikke? Altså ja, et skib, ja, hængende. Og hvis man går ud på Lindholm Høje, så kan man ja, jo se, det vrimler med skibssætninger der. Ja, ja. Det gør det også på Højstrup Hede, ja, oppe også, oppe i ja, ja, det må være han her, Thisted, oppe i Thisted. Ja, ja. Men så jeg tænker på, fordi når jeg har sådan kommer på Lindholm Høje og andre steder, ja, så det er forståeligt med skibet og også symbolikken i det, fordi her havde vi vandet, ikke? Vi havde Limfjorden, ikke? Og andre steder hvor vi havde havet og så. Men hvad med de steder hvor man ikke havde hav? Altså i noget der hedder Valcamonica i Norditalien. Ja. I den norditalienske. Langt fra havet. Det er langt fra havet, ja. Der har man ingen skib, men der har man til gengæld huset. Og huset, det er jo også i stand til at rumme noget. Ja, og huset, ja, det er sådan lavet på stolper, sådan så stolperne går ned i jorden, sådan så man også der har sikret ligesom det dobbeltkønnede, ikke? Altså både ja, det mandlige og det kvindelige. Og det, der jo er fidusen ved det dobbeltkønnede, det er, at man jo så har en permanent forening af det mandlige og det kvindelige, som jo så skal sikre. Det er jo smart, ja. Ja, det er ja, rigtig smart. Ja. Ja. Men jeg synes, det er spændende det at dykke ned i det på den her måde, altså, og jeg er også altså inspireret af din bog, og tænke pludselig på det moderne liv, og hvad er det, vi omgiver os med, som egentlig kan relateres til for eksempel bronzealderen ja, eller endnu ældre. Ikke? Ja. Ja. Og altså, det jo så også afspejler, det er jo en enorm respekt for naturkræfterne, ikke? Ja. Og der må man nok sige, altså, at i og med, at vi har fået teknologi og kunstgødning og plantebeskyttelsesmidler og hvad ved jeg, ikke også, der vil måske komme ret langt væk fra det, ikke også? Men altså, det viser sig alligevel, at naturen, den skal man alligevel tage alvorligt, ikke? Ja. At man skal have respekt for det den, det skal man. Og det viser ja, det her i hvert fald, at det har man haft. Ja, det har ja, ja, ja. Ja, jeg kunne godt tænke mig, hvis vi kunne, hvor du fortæller lidt mere omkring det her med solhverv. Ja. Ikke? Og igen, altså der har vi vores kalender, ikke? Og vi har de korteste dage og de længste dage, og her har vi den længste dag, der er den 21. ikke? Og så markerer vi det her med Sankt Hans. Vil du fortælle lidt om det der solhverv og ritualer ja, måske omkring det? Ja, altså som sagt, så er naturens kræfter, altså solens og jordens og naturens kræfter i hele taget, er på dets allerhøjeste. Lige præcis i solhverv. Og det betyder jo altså også, at det kvindelige aspekt, altså det er jo ikke kun solen, der er på sit højeste, det er den kvindelige moder jord også. Og især kilden. Og faktisk så har det været sådan, at man har holdt, altså til Sankt Hans, der har man holdt kildefester. Kilden? Altså hvad? Kildemarkeder. Altså kilden, altså for eksempel ude i Slætteådalen, der har vi en kilde, der hedder Sankt Olofs kilde. Ja. Og der har man tidligere holdt kildemarkeder. Mm. Og det var virkelig, det gik festligt for sig. Og det var også sådan, altså, fordi kilden, det er jo så moder jords fostervand, så at sige. Åh, ja. Yeah. Og yeah, man har gjort det, man har bragt gamle, syge folk til kilden og ladt dem bade i kilden der. Så den havde helbredende, virkning, ikke? Mm. Men den havde altså også en anden virkning, ikke? Altså hvis man for eksempel var kvinde og ikke kunne få børn, så skulle man bare bade i kilden, og så var det så skulle det nok kunne lade sig gøre, ikke? Kirsten Pils kilde i Klampenborg, ja, der holdt man også nogle enorme kildemarkeder,
Og det er faktisk, altså bakken er egentlig en aftager af det. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, ja. Altså det har virkelig været et problem også, for altså efter man har kristnet Sankt Hans og midsommer, fordi der har været virkelig bekymring fra kirkens side over de her kildemarkeder, fordi de var vilde. Ja, for det var sådan nogle, var det sådan nogle form for frugtbarheds... Jeg kan lige prøve at høre, eller lige prøve at læse op, hvad han skriver om det, ikke også? Altså, der står her, præsten Niels Hemmingsen, som i 1500-tallet skrev om Sankt Hans aften, skrev, at den blev fejret med dans og nattedrik, gadelamskrans, ild at optænde, at hude, skrige og drikke den hele nat over. Nej. Så det har ikke været kedeligt. Nej. Nej. Jeg vil lige sige, det her med gadelamskrans, det var sådan en skik, man havde med, altså at en ung pige blev valgt til gadelam af en ung mand. Nå. Og så lavede hun en krans, og den krans skulle han så sørge for at blive hejst op. Og den, der blev hejst højst op, var så den, der blev årets gadelam. Nå. Og gadelam, det svarer egentlig til, man snakker også om majgræve og majgrævinde. Altså, det er noget af det samme. Altså, et ung par, der så kommer sammen på den måde. Ja. Nå. Ja. Og det er altså også noget, man har gjort. Ja. Og det er helt oplagt altså, at det her med bål også, det her også, altså man har forbundet det med noget hedenskab, og det er der jo god grund til. Ja. Ikke? Fordi altså, at det jo også er, som jeg også sagde lidt tidligere, ikke? Altså det er også en lighedsmagi. Man laver et bål for at lokke solen til, ikke? Ja. Og det er jo det rene hedenskab, ikke? Ja. Og der skriver, nu skal jeg lige prøve at se her en gang, der skriver, eller der kommer der så en forordning om, at man i 17... Ja. Det er altså de kristne der. Ja, ja, det, ja. Altså, det er så i 1744, hvor man forbyder at tænde bål, fordi, skriver man, man skal ikke spøge med ild, som er en af Guds hårdeste plager. Ikke? Så det vil sige altså, at den der hedenskab der, den vil man ikke have mere at gøre. Men det lykkedes ikke. Nej, altså, det folk, gjorde det godt, ikke? Folk, de blev simpelthen ved med at brænde bål i lange baner. Ja. Jeg synes, at det, fordi det, og man kan jo sige, at der er jo virkelig meget, og det må der altså har altid været at markere og fejre lige præcis nu her på den her årstid, ikke? Altså netop omkring de lange dage, de lyse nætter, omkring frugtbarheden, ikke? Og grøderne og høsten, der kommer, og alt det der. Ikke? Ja. Man kan godt forestille sig, at det har været noget fuldstændig centralt i måden at tænke på i rigtig gamle dage. Det har simpelthen været fuldstændig afgørende. Ikke? Fordi altså, så snart man havde bondesamfundet, ikke? Også, altså bonde, det betyder brugende, ikke? Altså, hvor man så begynder at dyrke jorden, ikke? Ja. Der var man fuldstændig afhængig af høsten. Ja. Altså, den har været lille, meget lille sammenlignet med vores høst i dag, ikke? Men altså, den har været afgørende for, at man ikke stod i en situation, hvor der kom hungersnød og så videre, ikke? Ja. Så man gjorde sig virkelig umage for, at det her, det skulle komme i stand, ikke? Ja. Så det har været et spørgsmål om overlevelse, simpelthen, ikke? Det har det været. Ja. Og der har man så brugt kulten, ikke? For at sikre det her. Men det her med bålet, altså... Der er en, altså der hvor det hele begyndte for mit vedkommende, det var på Orkneyøerne. Og det var oppe på oppe ved noget der hedder Standing Stones of Stennis. Jeg skal lige prøve at vise et billede af den, hvis jeg kan finde den. Nå, det kan jeg nok. Jo, her er det. Jeg ved ikke om du kan prøve lige at... Det er her. Og det ligger på Orkney. Og inde midt i den, der har været mange flere sten rundt omkring her, men de er også meget, meget høje stenene her. Det er lidt svært at se. Og hvordan er det i forhold til Stonehenge, altså tidsmæssigt? Det er nogenlunde samtidig. Det er. Ja. Altså i det hele taget i England og Skotland, Wales osv., der vrimler det med stenkredse. Altså det er man en hel del af den her bronzealderkultur. Men midt inde i der, der er der sådan fire stenplader, hvor man mener, at det har været beregnet til bål. Så der kommer den der bål- og ildsymbolik jo i den grad også på spil. Så ja. Jeg kan godt lide noget af det, der også har optaget mig. Det er, og det har også været optaget af det, når jeg besøger Lindholm Høje. Og vi går alle de mange, mange hundrede år, i det her tilfælde 1000 år tilbage i tiden. Og det, som jeg får fornemmelsen af, når jeg læser i din bog, at man møder ensartede symboler i Norditalien, ikke?
Der er også noget i Mexico, ikke? Altså, og i England og i Skandinavien som sådan, ikke? Vi tænker på, altså, så bliver jeg så optaget af det der, man tænker, er det sådan noget, ja, hvordan kan det være, at det er så ensartet alligevel, ikke? I symbolikken, ikke? Ja, altså jeg tror ikke på, at man har haft, altså nu for eksempel i New Mexico, ikke også, der har man nøjagtigt den samme symbolik, ikke? Ja. Altså, fordi det også var et agrosamfund, ikke? Og der er nok ikke meget sandsynlighed for, at man havde en kontakt mellem New Mexico og Skandinavien på det tidspunkt der. Men det jeg tror, det er, jeg tror, at man er født med en eller anden evne til at symbolisere, altså en symboliseringsevne. Og hvis det er et agerbrugssamfund, så tror jeg, at ens bevidsthed i høj grad bliver præget af den måde, man producerer på. Altså i et agerbrugssamfund, der vil det være naturligt at se kvinden, altså det kvindelige som jorden, ikke? Og så solen og alt andet fra himlen som det mandlige. Mm. Altså hvis man for eksempel tager en kultur som den grønlandske, som jo er en jægerkultur, der har man slet ikke samme opfattelse af det. Nej. Men altså, det der med, at man ved, at afgrøderne kommer fra jorden, og man ved, at man er afhængig af sol og regn og så videre, ikke også? Ja. Jeg tror, at det kommer til at betyde noget for den måde, man opfatter hele sin verden på. Og altså, at de symboler, man danner, de i høj grad er afhængige af den måde, man får føden på bordet. Ja. Har du kendskab til anden slags symbolik i andre kulturer, hvor det ikke har været agerbrug, eller har man det her overhovedet, altså, tænker jeg? Jamen altså, hvis du tænker på den grønlandske kultur, så er det jo en helt anden. Der ser man solen som kvindelig, fordi solen, den giver varme. Ja. Ikke? Ja. Og der har man jo ikke brug for solen som den, der skal befrugte jorden, fordi man havde ikke et agerbrug, vel? Altså, man havde en jægerkultur, ikke? Ja. Så det er i hvert fald en altså, så det vil blive udtrykt på en anden måde, altså også hvis vi forestiller os helleristninger at man markerer det i sten. Altså hvis man snakker om helleristninger, så er der jo det, som jeg snakker om her, altså i Sydskandinavien, der hedder skibsristninger, hvor det er præget af rigtig mange skibsmotiver. Men altså nordpå, Alta for eksempel, helt op i op Nord-Norge, der har man det, der hedder jagtristninger. Ja. Og der har man så lavet helleristninger af forskellige dyr. Altså fangstdyr, ikke? Altså for eksempel. Fordi det har været det dominerende, det er det, man har levet af. Ja, det er det, man har levet af, ikke også? Og på den måde har man jo så også ved hjælp af lighedsmagi, hvis man laver en ristning for eksempel af en æl, ikke også? Jamen så kan man ligesom lokke bytte til på den måde, ikke? Altså det er igen den her tænkning med lighedsmagi, ikke? Ja, ja. I øvrigt så kender man det jo også fra voodoo, ikke? Altså jeg ved ikke, har du set Indiana Jones? Der er en scene i Indiana Jones, hvor han kører rundt, og så sidder der en skurken, han sidder med en dukke, der skal forestille ham. Og så sidder han og stikker nåle i den her dukke her, og man ser, at den stakker til Indiana Jones, han er ved at gå til, fordi altså, at det, han gør på det, der ligner ham, det kommer til at fungere på ham selv. Ikke? Det går ondt på ham selv? Ja, ja. Så det vil sige igen, altså man skaber noget, der ligner, ikke også? Ja. Og så skulle det gerne kunne give så udtryk i virkeligheden også, og det gør det der, ikke? Så voodoo, det er simpelthen et rigtig godt eksempel på det. Ja, og fordi det er jo noget gammelt kulturelt også, ikke? Ja, altså, netop der med, at man kunne fjerne smerten eller mærke smerten, altså ved at... det er spændende. Ja. Ja. Ja, altså så det er noget, det overlever bedste velgående, altså. Ja. Man kan ikke sådan lige udrydde symboler og hedenskab sådan lige med det samme. Det skal man vel heller ikke? Nej. Eller hvad? Ja. Nej. Ja. Og der kan man sige, at der har den kristne kirke jo været utrolig klog ved at lægge de største kirkefester der, hvor de største hedenske fester Ja, det er interessant, altså, ikke? Med julen og sådan. Ja, altså Sankt Hans, ikke? Det her var faktisk en af de allerstørste kirkefester overhovedet, ikke? Og på samme måde med julen, ikke? Og den har man jo så også kristne, men der er jo også stadigvæk en masse af den gamle hedenskab, der stadigvæk overlever det. Hvordan var det kristne omkring Sankt Hans? Altså, det kristne, der fejrer man simpelthen Johannes Døberens. Og hvordan gjorde man det? Jamen det gjorde man blandt andet ved, altså, at man i kirken blev pålagt og sætte, altså virkelig koncentrere sig om det at formidle kristendommen. Ikke? Fordi Johannes Døber var en formidler af kristendommen, ikke?
Ja, altså, ja. Så det var sådan set det, man sådan... Ja, det var det, man brugte Sankt Hans til, ja. Altså kirkeligt set. Og julen, den kender vi jo ikke også, altså rigtig godt. Ikke? Ja, altså, og den er jo stadigvæk en af de største kirkefester. Ja, og sådan et miskmask også, en blanding. Ja, masser af hedenskab i det også, ikke? Ja, det er der. Ja, det er der. Altså, og det, altså... Ja, nu er du lige modsat selvfølgelig. Men altså julen, det var jo så der, hvor solen var allersvagest. Ja. Ikke? Og hvor det galt om at få solen til at overleve. Ja. Ja. Og man havde jo så sådan et agerbo samfund, så ved man jo ikke også, at det døde frø, det er jo så det, der skal lægges i jorden, og så spirer det og får altså liv, altså mange gange mere, end det egentlig kom fra. Ikke? Ja, ja. Og det er jo så det samme, man så ser med, altså for eksempel, man har en gammel skik. Altså vi spiser alle sammen flæskesteg til jul. Ikke? Ja, nogen gør i hvert fald. Ikke? Nu er der så nogen, der ikke gør. Ja. Og de spiser bønner i stedet for. Og det er også godt. Men altså, det hænger sammen med, at man jo slagter julegalten. Og julegalten, den hænger sammen med frøs gyldenbørste. Ikke? Og gyldenbørste, jeg ved ikke, om I kan forestille jer, altså gyldenbørste, det er jo sådan en galt, den har jo den her form her. Og gyldenbørste, det er sådan, så kommer der en hel masse gyldne stråler ud fra, ikke? Og gyldenbørste, den kunne simpelthen oplyse alverdens ting og sager, ikke? Så det er helt oplagt, at gyldenbørste, det bliver et symbol på solen. Ja. Og når man så slagter gyldenbørste, eller den galt, eller julegrisen, ikke også? Ja. Jamen så, ved at man slagter den, jamen så vokser den op og får nyt liv. På samme måde, som når man lægger sædefrøet i jorden, så vokser det op igen med endnu mere liv, ikke? Nej. Der er masser af ting, der... Det er meget spændende. Vi skal til at slutte nu, Berit. Godt. Men det har været utrolig dejligt at være sammen med dig og høre de her ting. Altså, jeg bliver i hvert fald meget nysgerrig på at sætte endnu flere spørgsmålstegn ved det, vi gør, og den måde, vi indretter os på, ikke? Og den måde, vi tænker på, ikke? Ja. Og hvor meget vi kan trække ned, altså rød og til vores ældste fortid, ikke? Så tusind tak for det. Det var så lidt. Wow, dejligt at opleve. Ja, nu skal vi tilbage til virkeligheden, ikke? Og det er stadigvæk solvær, og ikke? Det er stadigvæk Sankt Hans, og det er stadigvæk vidunderlig sommer. Og fordi det nu er så, det kan samtidig være svært at styre Anders, fordi han gerne vil, at vi skal synge endnu mere, end vi synger. Og vi har egentlig kun sunget sådan to sange, men i dag synger vi altså tre sange. Anders, fortæl lige den sang, vi skal synge nu. Vi skal synge Sommerånds Ø, og det er nummer 329 i højskolesangbogen. Piet Hein, som var sådan en tryllekunstner, der kunne mange ting. Han kunne altså også være lyrisk og har skrevet den her hyldest til vores sommer. Teksten er så præget af en, hvad skal man kalde det, lidt usædvanlig flittig brug af den grammatiske form, vi kalder for præsens participium, lang tillægsform. Ja, interessant. Glider skridende, summende, susende. Som, ja. Dem er der mange. Er herligt, det har jeg slet ikke tænkt på, ja. Der er både lang tillægsform, og så selvfølgelig også bogstaveri. Og så synes jeg, at det også er en tekst, der er, hvad skal man sige, påkalder sig vores opmærksomhed omkring den her fantastiske, magiske natur, vi er stadigvæk er en del af. Ja. Så fremragende har forklaret fantastisk spændende bedre. Tak til Berit. Ja, ja. Rigtig spændende. Vi er parat til at synge 329, ja. Gang en sommer igen kommer dragerne, dværgerne, farerne hen. Er det sandt, kom man i dybet af dagene hjem til sin hjemmeegn igen. Ude i verden, hvor jorden og himlerne skifter i ukendte skær. Længes man ind i sit ørige
svimlende, verden er lunerigt værd. Og at forundres at komme på lufterne, let som et løvetands frø. Ned i det syngende, solede, duftende græs på en sommergrøn ø. Her er man hjemme, hvor strømmen og vinden og solen og skyerne går. Midt i det nu, som er selve den ringende tråd mellem aldre og år. Her mellem havet og himlen og stenene nynner en langelig sang. Samlende alt, som har været forenende, alt, som skal være en gang. Stranden, den stride, bestormet af vandene, lægger sin vandrende ring. Lukkende rundt om de varige standene, enkle og evige ting. Tavse, mens druehyld løfter mod rummene, sommerens glødende bær. Glider vi ind i den skridende, summende, susende sommer og er. Altså, det var så fint, det du sagde, Anders. Fordi pludselig så, ja, så oplever jeg den anderledes. Jeg vil lige sige en lille ting omkring den her sang. Vi har, ja, det plejer jeg altid at fortælle om Sæby, det skal jeg ikke gøre en masse ud af, men i Sæby, hvor jeg bor, der har vi en gammel, gammel, gammel tradition, hvor vi fra midsommer og ind til skolerne starter igen, der er der på slaget kl. 21, der bliver der spillet flaget ned. Og så står der en i uniform, og i går aftes, der var det altså fra Sæby, et eller andet Sæby Musikkorps, og i går var det en ung pige, og hun står der, og mens de tager flaget ned, så står hun og trutter ud over havnen, og vi slutter altid af med, det er et yndigt land. Men i går aftes, der spillede hun blandt andet den her sang, og det er ikke så tit, vi hører den her sang. Og der tænkte jeg, wow, så jeg gav mig jo til at synge med. Der var ikke nogen, der kunne høre det, fordi jeg stod alene der på havnen, mere eller mindre. Men det var rigtig dejligt at høre, at den altså stadigvæk spilles. Det er en virkelig en god sang. Dengang, da du havde foreslået den, Anders, og jeg sad og kiggede, så tænkte jeg, den var skrevet i 1937. Og så bliver jeg altid optaget af, når jeg ser, hvornår er den skrevet, om der er noget i sangen, der kan minde om, hvad det egentlig var, der politisk foregik. Men det mener jeg ikke, jeg har stødt på i den her sang. Men det der med de der præsens participiumer og det er meget tydeligt. Ja. Så tusind tak for det, og så er det dig, Lars. Kommer lige og låner Berits mikrofon her. Så skifter vi plads her. Ja. Jeg har fået lov til at slutte vores udsendelse her fra eventsalen. Det var rigtig dejligt at være tilbage. Jeg arbejder for øjeblik med at lave program for efteråret, og der skal vi have gang i eventsalen, håber vi. Ja. Vi må faktisk være 150, fordi vi kan sidde meget spredt. Det er en stor sal, og så kan vi med nogle skærme gøre sådan, at man kan være lidt tæt på det, der foregår heroppe på scenen. Men det er et spændende arbejde, næsten lidt for spændende, hvad vi nu kan tilbyde i den kommende sæson. Men det er noget af det, vi arbejder med. Men næste gang, vi skal være sammen, så har vi besøg af en mand, der hedder Peter Michael Lauritsen, som kommer op fra Frederikshavn, og han skal fortælle lidt om den nyere historie på det der spændende sted, vi skal være, Skovpavillonen i Tolne. Ja. Det er sådan en, man kan næsten sige, ikke en katedral, men et højdepunkt i det vendsyssiske landskab, hvor der har været en tradition for store folkelige ting, og mange mennesker er også kommet der på sommerudflugter. Og det er så fantastisk velbevaret. Man bør tage hatten af for de mennesker, som har værnet om det der sted. Ja. Nu er det blevet sådan et højt prioriteret naturområde i Hjørring Kommune. Man kan komme til med tog. Og Bente og Kirsten Kanstrup og min kone Bente, de tager med toget her. Det skriver vi til folk om.
Eller man kan tage bilen og køre derop, og så er det egentlig en lang dag. Så man kan tage toget fra Aalborg, Aalborg eller Svendstrup, det kan man også. Ja, ikke? Og så mødes vi derop, og den laver vi de direkte udsendelse kl. 10. Og vi har kaffekanonen med. Og Peter og Michael Lauritsen kommer og fortæller om et af de senere initiativer, der har været der, nemlig det litterære selskab i Vendsyssel. Og vi skal høre lidt om, hvad det er for et sted. Ja, og du har blandt andet været der dengang, at du var ung. Jeg var barn. Da du var barn? Ja. Hvad kom du der så for? For 100 år siden, Der kom jeg, der tog vi toget fra Kvissler til Tolne. Ja. Der var kun et, der var ikke andre stoppesteder. Ja. Hvad er Kvissel for noget? Ja, Kvissel, det er en meget vigtig station, altså i forhold til Nielstrup, ikke? Ja. At 3-4 kilometer vestpå, så kan man, vi havde kun én cykel, så vi skiftes til at cykle og løbe op til Kvissel station. Ja. Og så stod vi der, vi var der altid i god tid, ja. Og så stod der og ventede på, at toget kom. Jeg synes, at der var mega stor Kvissel station, altså. Ja. Og så kunne vi køre med tog? Så kunne vi køre nordpå eller sydpå. Til Frederikshavn og så ud til Tolne. Ja. Og det er det, vi skal opleve, det der magiske landskab med de kæmpe store bøgetræer, der er der. Det er den mest nordlige bøgebevoksning, der findes i Danmarks land. Og det er et vidunderligt sted. Så det er tirsdag den 30. juni, at vi er der. Og om eftermiddagen, eller vi har faktisk to vandringer, hvor ham, der hedder Carsten Kortbuks, laver sådan en naturvandring, man kan melde sig til. Gå ind på nettet og tilmelde jer, og så mødes vi oppe i Tolne. Det bliver super dejligt. Og er ude i sommerskoven. Velkommen tilbage til mødestedet. Velkommen til Tolne. Fint, Lars.